Få ham ud. Sådan, vennerne. Ja. Pæn bluse. Han er lidt skør. Jeg tror, du skal Pæne der. bluser. Man kan jo ikke se noget. Se, mit hår er jo i vejen. Ja, stadig bare, når du rejser dig og sådan noget. Ja, nej. Nej, det kan man ikke. Det... Okay. Hvad er det her? Det er tæppet. Det er tæppet. Se, det er ret smart. Det er ret smart jo. Vent, se, jeg går bare sådan her. Er der et tæppe der? Ja, det ligger Åh, ja. Hey, prøv at kigge ned i spejlet, guys. Prøv at kigge der. Dufter du godt? Ja. Det kan min mand svare på. Jeg synes, Nej, det shit. er godt, hvis man ikke kender hende. Hvad? Men det dufter godt, hvis man ikke kender dig. Nej, Ja. Tak. Hun dufter også godt. Ja. Tak. Hvis Ja. man ikke kender dig. Guys, jeg har ikke haft parfume på de sidste 3 døgn. Og Det sidder fast i mit tøj, tror jeg. er det crazy. Har jeg en speciel lugt, guys? Eller duft, eller hvad det hedder? Jeg kan ikke dufte Ej, jeg- mere. jeg Jeg kan føler, heller det er ikke sådan, man dufte kan noget. dufte i starten, men man kan bare ikke dufte Har mere. I en god røv? Ja, men Jeg ved, din mor har. Men så er det nogle andres forældre, jeg ser. Nej, Hold din kæft. Crazy. Hun har en god. hej med Sæt ikke, dig, hvis hans mor Mette. faktisk har en god røv, så er det bare træls, ikke? Ja. Min mor har kæmpe røv. Jeg ved ikke lige, hvad det er. Hvorfor har jeg ikke lige? Jeg vil gerne afgive dig gener. Hvis Mias røv fik komme et andet sted her. Bro, den der røv, ikke? Den fylder hele galaksen. Suck off. Hvad? I love your vibe, sweetie. You should get a personal vibrator. Nej, det er sygt. Hvad er klokken til det? 17:40. Hvor meget strøm har den? 9%. Jeg vil gå fra dig. Jeg vil ikke have, at du går fra mig. No socks. Lyt til system up og down. Socks. Så prøver jeg aldrig, at jeg skal købe mamma. Ej, det er så forkert ud, det her. Ja, det der... Stop! Stop. No talks, no. Ej, vennerne, det går ondt i mine knæ, og sådan der, de vender den anden vej, jo, når det er virkelig på mave. Det går i min knæ, nu eller en anden vej. Det er da dejligt. Nej, det er dejligt. Hvad? Hej, Melle. Pludselig var du der. Smil På læben. Ost. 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 Jamila, må jeg få noget lipgloss på? Ui. Hvor fanden blev den af? Where the fuck did it go? No. Men hvad? Var det det, du godt ville have? Ja. Hvad ville du så have? Begge dele. Kom, du får ost. Nej. Du får ost. Jamila Bundy Hussein. Shit. Ej, Victoria, vil du ikke være med i kage? Nej, okay. Hvad? Hej. Malte, pludselig var du der. Ah, var din mor Smil på læben. Ost. Ost. Det er ikke nice. Hvad laver du? Jeg rammer vi den med, kun i frikvarteret. Ej, nu stopper jeg. Nej. Vi har et langt frikvarter, det er kedeligt, hvad jeg har set. Det er sjovere, hvad jeg er. Ja, en på mækken. Det er kedeligt. Vi spilder bare vores frikvarter. Ja, vi går med, nu skal bare gå Nå, tidligt. nej, nej. det spilder frikvarter, bro. Hvad så, Malte? Bliver du lidt sad? Ej. Ej, stop. Review. Er de på tilbud lige nu, Nej. eller hvad? Nej, men det var... Esbert var så dyrt. True. Men så kan vi spise sunset. Nej, det var så dyrt. Nej. Vi spiser Føtex, ja. Nej, det er ikke midtende. Midtende. Det er ikke midtende. Midt. Nå. Ej, jeg vil ikke... Ej, jeg vil altså mene, den der pizzasnegl, jeg spiste, var ret mættende. Jamen, ja, det kan jeg også spise. Det vil jeg ikke. Nå, nej. Shit. Pigerne ved siden af har en god stemme. Victoria, det må næsten være dig. Ja, det tror jeg. Yay! Tak for roserne. Jeg føler, jeg har en meget dyb stemme. Thank you. Jeg føler, jeg har en dyb stemme. Jeg føler, jeg har en... Du har virkelig ikke en Nej, jeg synes, du har ikke en dyb. Jeg kan lave sådan en rigtig dyb Har jeg stemme. en dyb stemme, guys? Rock, paper, scissors, Nej, you get their feet tickled for 5 seconds. Nej. I'm fallen. Det har du ikke. Jeg har ikke en god stemme. Jeg har heller ikke. Jeg kan ikke synge. Ja, men dog. Madison har en dyb stemme. Nej, hun Det har jeg altså ikke. Jeg tror ikke, der er nogen, der har en dyb Nej, stemme. det føler jeg heller ikke, der er. Jo, Madison. Maddie har altså ikke en dyb stemme. Det føler jeg virkelig ikke, hun har. Hvem har Det en var dyb ikke stemme? ondt ment, der var. Nej. Jeg kan ikke se de der kommentarer. Socks and Rose.
Hej, Asta. Victoria, hvad laver Men hvorfor ligger hun nede på gulvet? Kan vi rykke lidt op, og så rykke telefonen lidt længere væk? Ja, fordi min knæ går ondt. Det er også det, jeg sagde. Nej, ikke! Nej! Op med den. Op med den! Ikke det der mirror view now. Nej, okay, vent, jeg fik... Nej. Se, det dur jo ikke. Se, det dur slet ikke. Overhovedet ikke. Nej, det er ikke så højt op. Jo, Nej, Asta! Du flasher. Kan vi ikke bare sidde op, så? Nej. Men det er fordi, jeg får virkelig ondt i mine albuer, for du ikke også ondt i dine albuer. Nej. Fordi din albuer er med. Nå, det der mirror view, det virker ikke. Don't like this. Nej, nu er vi for højt op. I don't like this. Jeg kan ikke lide det her. Ej, måske vi bare finde lidt til dig. Ja. Ej, hello. Okay, og så kan vi tage den her. I to lyder godt. Cute. I kunne ikke engang se en røv, guys. Bare shut up. Nice girl. Hvad så, Malte? Pludselig var du der. Helt alene og med bare tær. Nej, jeg kan ikke lade være. Ej, jeg ligger på et eller andet, der virkelig ude. Ups. I cannot get alpha. Get some vibe, play some music. Ja, wow. How are you? We're good. Jeg føler, man blev lidt bleg. Jamen, Man det er skal skrue lidt ned på den her. Nej, station. jo, det kan godt være, man kan det. Jamen, jeg har sgu nej, det er den anden vej. Det skal, nej, den skal opad. Hvad? Det er det der med de der gamle telefoner. Prøv at se, den er helt nede. Kan vi... Okay, men lad os bare lige sætte den lidt længere væk. Hej, tøser, hvad laver? Altså, ja. Hvorfor skulle jeg så sige ja? Nej! Ikke igen. Det var Asta. Asta! Stop. Men hvorfor kan jeg ikke komme? Kom. Hello, my name is Lucas. Hej, Lucas. Stop! Victoria! Are you barefoot or socks on? Socks on. Ja. No socks. Yes, socks, please. Yes,